That's everything to do, yeah. Okay. Vi har lov til at nævne, at det her, det er ganske særligt trick inden for en vis stil af cigøjner musik, ja. Ikke? Det spilles ellers ikke på violin, det skal spilles på brats, altså bas og brats, det danner rytmen, ikke? Og så i disse her numre, hvor han skal lave det, man kalder efterslaget, jo længere han tør vente til sidst, forstår du, hvor folk så... Det er jo sjovere, ja. Det er jo mere spænding giver det, ikke? Du er en modig mand, Svend. Ja, ja. Ja, tak til Anton Kontra og Svend Asmussen.